Nu har jeg hele mit team med, og det har jeg en grund, for jeg tror, det bliver meget konkret udbygget, vi får af det her. Hele fundamentet for alt det, han snakker om, det gælder stadigvæk, om du har et produkt, 10.000 produkter. Det er sådan set ligegyldigt. En stor softwarevirksomhed som eBay, så giver det så sindssygt god mening. Det er jo ikke bare at optimere konvertering, men det optimerer hele forretningen og hele den proces, du ligesom tager ind omkring at drive innovationen og drive den research og den discovery, der leder op til, at du laver ændringer. Og så er han jo super. Brænder bare igennem, ikke? Han er out of the ordinary, hvilket gør, at han formår at fange din opmærksomhed. Han er kommet med en hel masse eksempler, hvilket virkelig giver mening. Han liner nogle forskellige sådan, metodikker på, hvordan du ligesom kan lave en god konverteringsoptimering. Det føles jo som ren guld i forhold til at forstå, hvordan man rent faktisk kan arbejde med eksperimenter, og hvordan man kan arbejde med små iterationer på innovation. En eksplosion af viden, som lige pludselig kommer frem, det munder sig helt sikkert ud i en bedre brugeroplevelse for vores kunder. Det er super højt niveau, synes jeg. Jeg har jo lyst til at gå ind og hjem og implementere det hele. Det er en lang dag, men det er enormt givende, men jeg tror, det fungerer rigtig fint. Og man så også lige får opfølgning med akademiet bagefter og med en session ude hos os, så tror jeg, det giver enormt god mening.